Godmorgen, den hårde arbejde her i godbid. Super. Fjolle, ved du hvad jeg tænkte på? Vil du, hvis vi lige rydder rundt her i, tage en vinder? Pej konkurrencen, skatte. Vil du finde en vinder? Ej, du kæmper godt, skatte. Jeg er stolt af dig. Yes. Hvem tager du? Den var der. Jeg kigger. Ej, hvor blev hun glad. Fjolle. Anja vandt. Fjolle, du er en steg. Du er skatte. Åh, hvor er du dejlig, skatte. Du skal have en godbid. Værsgo. Ved du hvad, det skal Bloppe også. Bloppe, hej. Du sidder der og vil så også gerne hjælpe. På en lille stykke kylling, ikke også? Lille stykke. Vil du have lidt mere? Kan du se på mig? Godmorgen, skatte. Ved du, hvem der vandt? Det gjorde Anja. Hende kender du godt. Hvor er vi glade for det. Super. Anja, dyr og hjerteligt tillykke. Du har vundet pejkonkurrencen, og præmien vil blive sendt til dig hurtigst muligt. Hurra! Tak, Fjolle. Tak, Fis. Tak.